next time. Can you say hi next time? Was spiser du? Spiser du Äpfel? Niki, spiser du Äpfel? Er ist wer? Spiser Äpfel? Van. Moa, es geht Van. Geh ich Moa. Ja, Wendli. Wendli. Moa, jetzt gehör denn. Moa, ist hier nein. Nein.
Yeah! Oh, nesten. Ja. Yeah. Du gør det godt, Nikki. Ja! Ja, flot, Nikki. Ej. Flot, Nikki. Du gør det hele, Nikki. Oh, det var ned igen. Oh, drikker jeg lidt mere. Så der er en bid. En lille smule. Så der. Rem. Skal vi tage den i din soveværelse, Nikki? Ja. Skal vi sætte den i soveværelse? Det er din creme. Ja. Måske Nikki vil gerne synge en sang. Lille sang. Ah. Ja. Du gør det hele, Nikki. Det er et hårdt liv for dig, Nikki. Ja. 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 Du vil gerne synge og spise æbler. Spiser du lidt mere? Ja. Danse. Danser du? Danse, danse, danse. Hva? Spis æbler og danse. Vanille. Skal vi sætte den på? Nej, her nemlig.